Det er livet. Vi lyver bare, vi lyver det. Fuck out of stuff, det er fedt. Snak, chill. Snak. Her. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan meget bedre lide Borderlands 1 starten, end jeg kan lide Borderlands 2 starten. Jeg ved ikke hvorfor. Borderlands 2 det. Jeg kan ikke lide det der med, at du starter midt ude i et fucking wasteland af snow. Det kan jeg ikke lige forholde mig til. Jeg kan huske, at jeg spillede toren første gang. Jeg blev så deprimeret over, over hvad det hedder, at man startede i snow. Og jeg det føltes som en evighed, før jeg kom væk. Og se noget andet end bare sne og sne og sne. Hvor skal vi hen nu? Ej, det kunne jeg ikke. Ja. Loot! Vi looter! Let's loot the fuck out of this! Jeg kan godt lide, at der bare er konstant af skud og alt muligt mærkeligt herude. Hvor sådan, har de ikke andre givet sig til, eller hvad? Easy game. Jeg spiller bare som en nøjtoren. Fuck it. Skagslayer. Vent, hvad? Ah, nå, vi skal... Vi skal tjekke bounty board. Det er også. Ja ja. Det der med, det der med at man ikke læser questen, fordi man er vant til at i toren der går man bare. Skat, jeg sidder lige her. Nå ja. Godt så. Dude. Ja. Ej. Ew. Oh my god. Er det din eller min? Hvad? Jeg har ladt chokolade ligge lige ved siden af blæseren ved min computer, så nu er det bare smeltet. Oh my god, jeg hader mit liv nogle gange. Så har jeg lige troet, jeg skulle jo have noget ordentligt vildt froderen chokolade nu, og så er det bare sådan, nå. Læg dig. Hvad? Catch a ride. Haha. Hej, hvad? Hvad er smækket? Det lå den her på. Ej, skat, ved du hvad, vi har glemt? Vi glemte at lave chokolademus. Hvad fuck laver du, Carsten? Fuck, du skræm. Fuck off. Jeg glemte at købe noget. Hvad? Nå, nederen. Hey. Skat. Det kan du ikke være bekendt. Nej. Nu kan du godt høre, nu bliver Børge deprimeret. Did you know that by aiming your crosshairs at an enemy, your HUD can display your target's level, health and chill streak? The higher level an enemy, the more dangerous they will be. If you see a skull, you better get out of there fast. Er du med mig, Carl? Ja.
Oh my! Oh my! Oh my god, det var da dårlig vej. Ja, jeg tror bare, jeg... Det er den her svære mission, jeg snakkede om. Well, jeg bliver også bare grint af i chatten nu. Oh my god, oh my god. Jeg mener, hvis jeg var level 12, og jeg kunne stadig klare den. Hvorfor har du ikke slået på det, der betyder? Hvad? Det ved jeg da ikke. Hvorfor skulle du flere? Lad os gerne. Nå, undskyld, kvinde. Ja, yeah. Puha. Kan du høre, hvad jeg skal leve med, Carsten? Ja. Jeg prøver at snipe dem. Ej, okay. Tak. Hey dude! Wow! Slap off! Var det Bonehead? Var det Bonehead? Ja! Snipe ham! I'm trying! Skal der have en lortespil? Nej! Jeg kan ikke mene, at jeg kan gå fra en level 6 quest til en level 10 quest. Åh, men altså... Er det bare grind time nu, eller? Det tænker jeg lidt... Nej, ikke endnu. Jeg mener, jeg kan... Jeg mener, der er et sted... Hvor det er, at du kan... Hvor man kan stå, uden at de rører en. Men det kræver næsten, at vi begge har en sniper. Det er ikke her. Hvad er den anden quest, vi har? Har vi en anden quest? Hvad med den der TK? Has more work. Det ved jeg ikke. Oh my. Oh my god, okay, ikke? Okay, få den anden quest. Og så se om vi kan blive højere level, før vi gør det her. Så har vi mistet alle vores penge. Jeg har 3000 i land, så... Ja, men det har jo spildt af tid. Ja. Level... Det er level 10, mand! What the f... Begge to er... Dude! Vi grinder! Jamen, er det ikke bare en, hvor vi skal snakke med en person? Det kan jo umuligt være svært at bare snakke med en person. Står du klar for? Tør du ikke gå ind? Nej, det skal ikke se nu. Nåååååå. Prøv at se, det er kun 360 XP, det. Ja. Hvad det hedder? Skal vi bare grind derhen ved de der skogs der, eller hvad? Eller... Prøv at tage den anden skal, skal, skal. Skal, får vi Jamen, det begge to er level 10 jo, så. Jamen, vi skal jo bare snakke med en person.
Er du sikker? Vi får også XP ud af det. XP ud af det. Ja, men efter vi har snakket med ham, garanteret, ikke? Og vi skal garanteret slås mod alt muligt mærkeligt. Nå, det er bare ham her. Nå. You're not a skag, are you? No? Lucky you. Oh, yeah. You skag. Mostly anyways. Okay, nu fik vi noget, vi kunne bruge til noget her. Hvad fik vi? Vi fik en level 7 quest. Den er enabled nu. Åh, oh, fucking endelig et eller andet, man kan klare. Ja. Synes der var et eller andet, der var galt? Er det en fejl i spillet, eller? Det ved jeg ikke. At det der, det er et level 10 quest. Tror jeg næsten. Nå. Men i det mindste har vi ikke brugt flere timer på det, som vi plejer at gøre. Hvor meget liv har du egentlig i det hele? 190. Ja, det har jeg også. Wow, vi har allerede streamet over en time. Det var faktisk mega hyggeligt, det her jo. Shotgun igen, nej, det kan jeg ikke. Okay, man kan godt bare indtøje det. Tryk enter, når du buyer. Og det er også meget hurtigt, når man skal sælge ting. Nå, jeg skal faktisk også lige sælge nogle ting. Sgu altid, at vi går rundt med tre medkits, bare for sikkerheds skyld. Sådan her. Øj, hvad er det her? Og en level 7 quest. Ja, skal vi tage den første, eller hvad? Ja. Skal vi bare grind en del også? My brother is an Italian plumber. Oh! Dude! Jeg fik en achievement, der hed My brother is an Italian plumber. Hvad hentyder det til? Hvad level er du i shotgun? Det ved jeg ikke, men fattede du den? Nej. My brother is an Italian plumber. Hvad er Mario? He's an Italian plumber. Og det, wow. First would you kindly, og så sådan et achievement. Fed nok. Brother is an Italian plumber. Jeg ved hvor meget de har betalt Nintendo for. For det achievement. Hey yo, what up? Hvor er du på vej hen, Karsten? Dude, vi skal den anden vej. Come on, dude. Twitch Prime, ooh,